Langt ude på landet, på Vestfyn, i 5620 i Glamsbjerg i Assens Kommune, der ligger den her meget smukke, firlængede fynske bondegård, som vi desværre er nødt til at sælge. Så er vi på Hadersbjerggård på Høvetvej nummer 52, 5620 i Glamsbjerg. Hadersbjerggård er en udflyttergård fra udskiftningstiden, og man mener, at gården er bygget i 1777. Som I kan se på billederne, har man været i gang med en meget professionel restaurering, og nu er man løbet tør både for penge og energi, og derfor sælger vi gården nu som et projekt. Gården er blevet vurderet af foreningen Stråtag til at være særdeles bevaringsværdig, og der foreligger pt. Et tilsagn fra Assens Kommune om at yde tilskud til den fortsatte restaurering. Tilskuddet udgør en tredjedel og er maksimeret til 250.000 kroner. Nu går vi ind i det oprindelige gamle stuehus, som er blevet fuldstændig restaureret i det udvendige af professionelle håndværkere med rigtig egetræsbindingsværk og sprossevinduer. Så har man næsten fjernet alt indmaden, og her kan man så eksempelvis indrette 2 lejeboliger eller en stor bolig. Sådan som ejendommen står nu, kan den ikke fredes, og det betyder, at man må indrette den, som man vil. Dog skal man ikke ændre på det ydre, og specielt ikke, hvis man får tilskud. Så er tilskuddet i bund og grund beregnet til, at man skal bevare det arkitektoniske her til ejendommen. Der hører også lidt skov til. Jeg ved ikke hvor meget, men må det ikke det omkring en 4.000 kvadratmeter. I alt så er der næsten 17.000 kvadratmeter at gå i gang med. Og hvis man har mod på projektet og kan lave en hel del af det selv, foruden man naturligvis skal have nogle penge, så har man mulighed for at flytte ind og bo på ejendommen, mens man restaurerer den. Nu går vi ind i laden, hvor hele stråtaget er blevet fornyet, og her kan man stort set vel ikke bruge det til andet end loppetorv, eller man kan også bruge det til opbevaring af campingvogne, biler eller andet. Nu er vi inde på den
gamle gårdsplads, hvor de originale brosætning, eller piksten, som det måske hedder, er blevet lagt om, så der ikke er dybe huller. Og her kan vi igen se, at selve stuehuset er restaureret i det udvendige. Og til højre, der har vi så en længe, der i dag er indrettet som bolig på 136 kvadratmeter med 5 værelser. Over i den anden fløj, jamen der har man så den stald, som er bygget til i nyere tid, som vi har forskønnet med at sætte fine spodse staldvinduer i. Så med 1,1 million kan man blive ejer af sådan et herligt sted, og måske erhverve sig fondsstøtte fra forskellige steder, og så en masse knofedt og kærlighed til stedet, så ender man med at have nok en herlig plet her på Vestfyn. Der er ikke ret langt til den nærmeste strand, som hedder Brydegård, en 4-5 kilometer. Grisene, som I kan se her, og hunden, ja, de følger nok ikke med. Vi sælger ejendommen direkte uden mailer, og du skal bare kontakte ejeren selv, Christine Sørensen. Nu går vi ind i det, som i øjeblikket tjener som beboelse. Det er den sidelænge, der er omtalt, hvor der er 136 kvadratmeter beboelse med køkken og badeværelse og et par stuer og et par værelser. Og her kan man altså bo, mens man restaurerer resten.